godt, ja. Hvad så? Så er vi på Whitsundays her på en dejlig båd, hvor vi har snorklet og nydt det. Vi kan starte med at sige, at alle ved, hvordan en søndag ser ud. Hjemme i Danmark ved alle, hvordan en søndag ser ud. Fordi det er sikkert skyde og gråvejr og sådan noget. Men hernede der er det 31 grader og solskin. Og vi har været ude at snorkle og se fisk og koraller og spist grillmad og drukket bajer. Skildpadder i går. Ja, skildpadder. Masser af skildpadder op i vandoverfladen. Ja. Og så har vi faktisk rejst lige præcis 3 måneder. 3 måneder. Det er den 28. i dag, og det er 3 måneder siden vi så hjemmefra. Og om 3 måneder tror vi nok, vi kommer hjem igen. Og siden vi sidst lavede video, har vi turet Sri Lanka og Hongkong, som var rigtig godt. Og Sri Lanka var rigtig mærkeligt og rigtig sjovt. Og nu har vi faktisk været næsten 10 dage i Australien, fordi vi kom hertil lidt tidligere end planlagt. Og vi har været i Cairns og i en regnstorm og regnvejr. Og det har regnet. Men nu er det sol. Ja, men nu er det og sol. det er dejligt. Ja, top nice. Så, og ja, alle jer, der er derhjemme, det er første søndag advent, så glædelig jul eller et eller andet. Vi vil så bruge hele natten på at køre bus. Yes, så vi kommer ned til en ny strand, fordi vi skal have lidt mere varme og sol. Det skal kompensere lidt for jer. Så have det rigtig sjovt derhjemme, mens vi har det her varmt. Hej. Tak.